Sådan en kold vintermorgen her 1. januar, hvor det er 6 grader frost udenfor, så er det fedt, at man kan komme over til en isfri bil. Det her, det er så kærestens elbil. Men jeg har jo købt sådan en lille dims, som sørger for, at min den bliver holdt isfri, og ruderne er klar til, at man kommer ind, når man kommer ud til den her om morgenen. Fordi den er sgu ikke helt tøet op, altså. Det er den virkelig ikke, fordi... Nå. Ja, det forstår jeg så ikke, fordi jeg har jo købt den her en lille sag, der sidder henne, som sådan set holder bilen isfri. Og gør ikke en skid. Den er ikke 5 potter pisvær, fordi solen kan ikke komme igennem, hvis der er is på ruden. Den kan fjerne is fra ruderne. Det kan den så heller ikke, fordi man kan jo ligesom ikke kigge ud her, vel? Heldigvis, så har jeg en dieselbil, og den starter vi op nu. Den kan lave noget varme. Det der pisflort, det er 250 kroner. Den er ikke 5 potter pisvær. Ikke skid. Lad være med at bruge penge på det. Det er bare et godt råd.